Vi vil nu flå en fasan på en helt anden måde. Meget spændende måde. Så nu prøver vi. Vi skal starte med at klippe hovedet af den. Og så skal I bare sætte øje. Se hvor det går. Her har vi så et stykke brystkød, og her har vi et andet bryst. Egentlig var det jo smartest, hvis de hang sammen, men det er nok fordi den har hængt lidt for længe. Men smart er det. Godt. Slut herfra.